Velkommen til den her kemi B-video, hvor vi skal snakke om titreringer af polyhydrone syre og gennemgå et eksempel, hvor at vi kigger på, hvilke former man bruger der. Sagt, ligesom i alle de andre syre-base-videoer, man kan sagtens gøre det samme, hvis man har en polyhydrone-base, så er det bare alle formerne med modsat fortegn. Alt, hvad der er syre, bliver til baser og vice versa. Så, som sagt, når man laver titreringer, så er det vigtigt, at man først gør sig klart, hvilken type titrering har vi med at gøre. Er det en svag syre med stærk base, er det en stærk base med stærk syre, eller har vi at gøre med en polyhydron syre med stærk base. Og så derudover, når man går i gang med titreringen, så skal man jo kigge på, hvorhenne i systemet er man, fordi at man skal bruge forskellige formler til at udregne de forskellige pH'er, alt afhængig af, hvor man er henne. Og det er det, jeg gennemgår nu. Så, vi tager eksemplet med en dihydron syre, som titreres med en stærk base. Her malinsyre, som er sådan en filur her med sådan to, man kan sige, carboxylsyre dele på sig. Og den titrerer vi altså med natriumhydroxid. Så vi får sådan en fin titreringskurve, og det som der er karakteristisk ved sådan dihydrone syre, det vil være, at der er to ekvivalenspunkter, for man kan sige, at der er et ekvivalenspunkt, hvor vi får smidt den første hydron, og så vil der være et, hvor vi får smidt den anden hydron. Det kan også aflæse, når man læser pKs-værdier, for eksempel på den her, så vil den have 2, og man kan læse, at den ene er lavere end den anden, så man kan sige, at der er også en forskel i, hvor sure de her hydroner er. Så man skal altså forestille sig, at det er sådan, at først bliver den ene smidt, og så derefter, når alle den ene er smidt, så bliver den anden smidt. Godt, men vi starter hernede i bunden. Så her i bunden, hvor vi, man kan sige, starter i systemet og ikke har tilsat noget base endnu, der har vi en ikke stærk syre i vand. Og det står meget stor i parentes her i dette tilfælde. Og det er selvfølgelig fordi, at man skal ind og tjekke, om den dihydrone syre, man har, når den afgiver sin første hydron, er det så med en pKs, der ligger over eller under 0. For man kan også sagtens have et tilfælde, hvor at man altså har en, man kan sige, den første hydronafgivelse vil være som en stærk syre. Så skal man selvfølgelig regne på den måde. Men her har vi altså været inde og tjekke. pKs ligger over 0, så vi har med en ikke stærk syre at gøre. Og vi skriver den her malinsyre op på den her måde, MalH2, og så har den altså en korresponderende base, vi kalder MalH1 minus, fordi den er smidt e-hydron, og så kommer vi også til at se Mal2 minus, som er den, hvor den er smidt begge hydroner. Men vi gør det altså på den her måde, så det vil sige, at vi bruger formlerne herop. Vi vil gerne finde ud af, hvad den aktuelle koncentration af ozonium er, så vi bruger KS-formlen. Når vi så kender den, så kan vi sætte den i pH-ligningen her og finde pH i starten. Så har vi det blå område her. Der tilsætter vi jo så base til systemet, og basen den går ind og reagerer med den syre, vi har, og får den omdannet til den korresponderende base. Så det betyder, at vi nu har et system, hvor vi har noget syre med korresponderende base, og både syren og den korresponderende base er ikke stærke. Det er et puffersystem. Så det betyder, at i hele det her område, der kan vi altså udregne pH ved at bruge pufferligningen. Og pufferligningen, der kunne man jo også i stedet for at have den aktuelle koncentration af base og syre her, der kunne man jo også have stofmængden af syre og base her. Og i det her tilfælde, der er det jo altså MalH2, der er syre, og det her MalH- der er basen. Så i vores første ekvivalenspunkt, der kan vi udnytte det faktum, at her der siger vi jo, man kan sige, at nu har vi tilsat en helt ekvivalent mængde af base til, at alle vores oprindelige MalH2 nu skulle være blevet omdannet til MalH-, hvis altså det ikke var en ligevægtssystem. Men det er ideen, ikke? Så det vil sige, at nu har vi fået omdannet alle dem til MalH-. Så det vil sige, at her har vi egentlig en opløsning, der kan beskrives som en amfolytopløsning, hvor at den mest udbredte reaktion, der sker lige i ekvivalenspunktet, sådan set er amfolytten, der reagerer med sig selv, og så laver, man kan sige, sin korresponderende syre, og laver sin korresponderende base i to ekvivalente mængder. Og hvis man har sådan et system, så kan man bruge amfolytformlen, som bare siger, at man tager pKs'en for syren, det vil sige altså pKs'en for MalH2, og så lægger sammen med pKs'en for amfolytten, altså MalH-, og så dividerer det med 2. Så har vi det gule område her, og der går vi altså ind i, at nu har vi fået lavet, som sagt, al vores MalH2 om til MalH-, så nu begynder vi at tilsætte endnu mere base, og altså lave MalH- om til Mal2-.
Og igen, mal H- og mal 2- er en henholdsvis ikke stærk syre og ikke stærk base, så her har vi altså endnu et puffersystem. Det betyder brug pufferlinjen igen, men nu skal vi jo så være opmærksomme på, at syren i det her tilfælde jo så er mal H- og basen er mal 2-. Hvor vi kan sige, nede i det blå område, vi havde før, der var det jo, man kan sige, det var mal H- jo basen. Men nu vil vi rykke en gang videre, så nu er det altså den, der opererer som syre. Og så når vi til vores andet ekvivalentpunkt. Og i vores andet ekvivalentpunkt, der kan man sige, nu har vi så brugt en hel ekvivalentmængde på at få fjernet alle de første hydroner hen her til det første ekvivalentpunkt. Nu har vi brugt en ekvivalentmængde af base til at få fjernet alle de, man kan sige, alle de mal H- der var, og få lavet dem om til mal 2-. Så det vil sige, uden at betragte ligevægten, der skulle vi have udelukkende mal 2-, og når vi så kigger på og begynder at tænke på ligevægten, så kan vi se, så har vi jo egentlig bare et system, hvor vi har en ikke stærk base, mal 2-, der er opløst i vand. Og når vi har det, så kan vi udregne, hvad den aktuelle koncentration af hydroxid er, og så derfor kan vi udregne, hvad pOH er i det her system, og så udregne, hvad pH er, ved bare at sige 14 minus pOH. Og endelig, det orange område, hvor vi nu har opbrugt, man kan sige, al vores mal H2, og lavet om til mal H-, og taget al mal H-, og lavet om til mal 2-, så står vi altså tilbage med et system, hvor vi kun har en ikke stærk base, blandet sammen med en stærk base, og i sådan et system, der er det altså den stærke base, der er så dominerende, at vi bare kan udregne systemet, som om vi bare havde stærk base opløst i vand. Så det vil sige, at vi kan udregne pH ved at finde ud af, hvad er den aktuelle koncentration af det her hydroxid. Og der skal man jo så være opmærksom på, at man jo er det hydroxid, man har tilbage, selvom man har tilsat, jeg ved ikke, en eller anden stor mængde af base allerede, så alt det hydroxid, man har tilsat indtil man når til ekvivalenspunktet her, er jo blevet brugt på at omdanne noget af det her mal H2 og mal H- til mal 2-. Så den mængde af hydroxid, man har, er kun, sådan set kun den, der kommer fra, man kan sige, den sidste del, man har tilsat her, de sidste få milliliter, man ligger over her. Hvad man så skal være opmærksom på, er jo også, at selvom man, at det nu er en ret lille mængde af den samlede base, man har tilsat, så er volumen i hele systemet jo også steget rigtig meget, så derfor får man også en, man kan sige, en mindre koncentration her. Så det skal man være meget opmærksom på, når man udregner det.